Det øjeblik, jeg indså, at min egen mand forgiftede mig, var den dag, jeg holdt op med at være usynlig. Jeg mærkede en isnende kulde krybe op ad ryggen, da jeg stirrede på pilleglasset, han havde givet mig, med en ændret etiket og udskiftede piller indeni. Den morgen ændrede alt, hvad jeg troede, jeg vidste om kærlighed, tillid og den mand, jeg havde delt seng med i 32 år. I dag vil jeg fortælle jer noget, jeg aldrig troede, jeg ville dele. Og hvis det her bare et kort sekund føles bekendt, så beder jeg jer kun om at synes godt om denne video og abonnere. Det vil hjælpe mig med at fortsætte med at åbne mit hjerte. Mit navn er Margrethe, og jeg er 73 år gammel. De sidste 5 år har jeg boet i en lille lejlighed på Nørrebro i København, hvor byens lyde aldrig sover, og duften af fjerne drømme blander sig med udstødningsgasser og håb. Hver morgen vågnede jeg i vores trange soveværelse, hvor de tynde vægge knap kunne holde larmen ude fra naboerne, sirenerne, den konstante summen af liv, der aldrig holder pause. Jeg plejede at række ud efter den lille brune flaske på mit natbord, den med min hjertemedicin. Pillerne, der skulle holde mig i live, holde min uregelmæssige hjerterytme stabil, holde mig funktionsdygtig endnu en dag. Vinduet stod lige akkurat nok på klem til, at efterårsbrisen kunne bære den svage duft af brændte mandler ind fra gadesælgeren 3 etager nede. Den duft plejede at trøste mig og minde mig om bedre tider, da min søn var lille, og vi gik ture i Fælledparken og delte varme mandler fra papirsposer. Men der var noget galt. Forfærdeligt galt. Mine dage var blevet en dæmpet tåge af udmattelse og forvirring. Jeg slugte de piller hver morgen og stolede på, at de ville hjælpe, men i stedet for at få det bedre, fik jeg det værre. Mit hjerte galopperede afsted på mærkelige tidspunkter, for derefter at sænke farten til en næsten skræmmende langsom kravlen. Jeg blev svimmel, når jeg rejste mig fra min køkkenstol. Smagen i min mund var altid en smule bitter, metallisk, forkert. Jeg gav alderen skylden. Jeg gav stress skylden. Jeg gav alt skylden undtagen den ene ting, jeg burde have mistænkt fra begyndelsen. Den morgen, hvor min verden slog revner, startede som en hver anden. Jeg luskede ud i køkkenet i mine slidte sutsko. Linoleumsgulvet var koldt under mine fødder på trods af den lille varmeblæser, vi havde kørende. Kaffemaskinen gurlede og væsede og fyldte luften med den eneste varme, vores lille bitte køkken kunne tilbyde. Min mand Rasmus sad ved vores lille bord og læste avis med det samme fjerne udtryk, han havde haft i årevis. Godmorgen, Margrethe, sagde han uden at se op. Godmorgen, hviskede jeg tilbage. Min stemme var hæs efter endnu en urolig nat. Jeg rakte ud efter mine piller, ligesom alle andre morgener. Rasmus holdt øje med mig fra øjenkrogen, noget jeg havde vendet mig til. Han var begyndt at være opmærksom på min medicinrutine omkring 6 måneder tidligere og hævdede, at han var bekymret for mit helbred. Sødt, tænkte jeg dengang. Omsorgsfuldt. Men den morgen brassede min søn Mikkel ind ad vores hoveddør. Han boede i den anden ende af byen, arbejdede dobbelte vagter på byggepladsen og sendte det meste af sin løn for at hjælpe os med husleje og dagligvarer. Som 28-årig havde Mikkel arvet min stædige kærlighed og sin fars stærke kæbelinje, men hans øjne rummede en venlighed, som Rasmus havde mistet et sted undervejs. Mor. Mikkels stemme var presserende, forpustet. Han måtte have løbet op ad de 3 trapper. Mor, vi er nødt til at tale sammen. Nu. Rasmus' avis knitrede, da han vendte siden. Din mor har travlt, Sønneke. Men Mikkel ignorerede ham. Han greb blidt min arm, hans hærdede hånd var varm og velkendt. Mor, løb, hviskede han i mit øre, så stille, at jeg næsten ikke hørte ham. Pillerne, de er ikke rigtige. Blodet frøs til is i mine årer. Mikkel havde været i vores lejlighed aftenen før for at hjælpe mig med at organisere nogle gamle lægepapirer. Mens jeg var på badeværelset, havde han bemærket noget ved mit pilleglas. Etiketten så en smule mærkelig ud, sagde han. Pillerne indeni passede ikke med, hvad recepten skulle indeholde. Den morgen havde han taget et billede af mit pilleglas og sammenlignet det med den originale recept, han havde hjulpet mig med at hente for måneder siden. Pillerne var anderledes. Fuldstændig anderledes.
Jeg stirrede på Rasmus, som fortsatte med at læse sin avis, som om intet var hændt. Manden, der havde lovet at elske og beskytte mig. Manden, der havde holdt om mig, da jeg græd efter min mors begravelse. Manden, der havde fejret med mig, da Mikkel blev student. Manden, der langsomt havde forgiftet mig i månedsvis. Hvordan bearbejder man et så dybt svigt? Hvordan ser man på en person, man har delt togtrædive år med, og indser, at de har ødelagt dig indefra? Jeg undskyldte mig og gik på badeværelset. Mine ben rystede. Mikkel fulgte efter og hviskede indtrængende om at få mig til en læge, om at få hjælp, om at ringe til politiet. Men alt, hvad jeg kunne tænke på, var vægten af pillerne i min mave. Hvor mange forkerte piller havde jeg slugt? Hvor mange morgener havde jeg stolet på, at den mand, jeg elskede, ville holde mig i live, mens han i virkeligheden var ved at slå mig ihjel? Billederne på vores stuevæg så pludselig anderledes ud. Vores bryllupsdag i 1991. Unge og smilende uden for Københavns byret. Rasmus i sit bedste jakkesæt. Mig i min mors blå kjole. Mikkels første skoledag. Stolt og med manglende mælketænder. Vores ferie til Møns Klint, da pengene var så små, at vi delte et hotelværelse og spiste leverpostejsmadder til aftensmad. Var de minder virkelige? Eller havde jeg levet sammen med en fremmed hele tiden? Jeg er nødt til at fortælle jer, hvorfor det skete. Hvorfor en mand ville forgifte sin kone. Hvorfor nogen systematisk ville ødelægge den person, der havde givet dem alt. Det skete ikke pludseligt. Ondskab er sjældent pludselig. I togtrædive år havde jeg været fundamentet i vores familie. Da Rasmus mistede sit job på fragtfirmaet i 2009, arbejdede jeg 2 jobs for at holde hovedet oven vande. Jeg gjorde kontorer rent om natten og arbejdede i et lille supermarked om dagen. Mine hænder sprækkede af rengøringsmidlerne. Min ryg smertede af at vaske endeløse gulve, men vi overlevede. Da Mikkel manglede penge til Erhvervsakademiet, gav jeg ham min opsparing fra år med at springe måltider over og købe genbrugstøj. Da Rasmus' mor blev syg, passede jeg hende i 3 år, skiftede hendes sengetøj, lavede hendes mad, holdt hendes hånd i de lange nætter. Du forstår det aldrig, hvis du ikke gør en indsats, plejede Rasmus at sige, når jeg bad om hjælp i huset. Du er dramatisk, bare træt, når jeg nævnte, hvor overvældet jeg følte mig. Jeg kan huske en aften, måske for 2 år siden, hvor jeg var så udmattet, at jeg knap kunne stå oprejst. Jeg havde arbejdet en dobbeltvagt i supermarkedet, var kommet hjem for at lave aftensmad, rydde op, hjælpe Mikkel med nogle papirer til hans jobansøgninger. Jeg spurgte Rasmus, om han ikke bare kunne hjælpe mig med at lægge vasketøjet sammen. Gør nu bare, som du får besked på, sagde han uden engang at se op fra fjernsynet. Der er ikke tid til svaghed. Det var i det øjeblik, noget indeni mig begyndte at dø. Ikke dramatisk. Ikke med tårer eller vrede. Bare en stille dæmpning, som en pære, der langsomt brænder ud. Jeg begyndte at spekulere på, om min kærlighed kun var brændstof for deres bekvemmelighed. Om jeg ikke var mere end et spøgelse, der hjemsøgte mit eget hjem, kun synlig, når de havde brug for noget. Men jeg blev alligevel. Jeg elskede alligevel. Jeg stolede alligevel. Selv da Rasmus begyndte at kontrollere vores små finanser strammere. Vi havde ikke meget. Min folkepension, hans førtidspension, Mikkels lejlighedsvise hjælp. Men Rasmus insisterede på at styre alt. Du er ikke god med penge, sagde han. Lad mig klare det. Selv da han begyndte at isolere mig fra de få venner, jeg havde tilbage. Hanne nede fra underboen snakker for meget, klagede han. Fru Jensen fra supermarkedet er nysgerrig. Du har ikke brug for, at de fylder dit hoved med pjat. Selv da mit eget helbred begyndte at svigte, og han virkede mere irriteret end bekymret. Endnu et lægebesøg? Endnu en recept? Ved du, hvad det her koster os? Tegnene var der. Advarselsklokkerne ringede. Men når man elsker nogen, når man har bygget hele sin identitet op omkring at tage sig af dem, lærer man at tie de klokker. Man lærer at finde på undskyldninger. Man lærer at forsvinde. Jeg forsvandt så gradvist, at jeg ikke engang bemærkede, at jeg var væk. Ved du, hvordan det føles at være usynlig i sit eget liv? At se sig selv skrumpe mere og mere ind, indtil man ikke engang er sikker på, at man eksisterer længere. Men den morgen, da Mikkel hviskede løb i mit øre, blussede noget op til live inden i mig. En begravet del af mig selv,
der huskede, hvordan det føltes at betyde noget. Pillerne i min hånd føltes pludselig som våben. Mikroaggressionerne havde bygget sig op i årevis. Små snit, der drænede mit selvværd dråbe for dråbe. Fødselsdage, der passerede uden anerkendelse. Glemte det igen, sagde Rasmus med et skuldertræk. Du ved, jeg er dårlig til datoer. Da jeg blev syg med bronkitis sidste vinter, hostede så voldsomt, at jeg ikke kunne sove, klagede Rasmus over, at larmen holdt ham vågen. Ingen tilbud om at lave te, ingen forslag om at gå til lægen, ingen blide hænder på min pande for at tjekke for feber. Bare irritation over, at min sygdom var ubelejlig. Du er altid syg for tiden, sagde han en morgen. Hans kaffekrus klikkede mod bordet med en endegyldighed. Måske hvis du passede bedre på dig selv. Jeg stirrede på ham og ville minde ham om, at jeg havde arbejdet mig selv til udmattelse for at tage mig af alle andre i 3 årtier. At min krop var ved at bryde sammen under vægten af alle andres behov. Men jeg forblev tavs. Jeg forblev altid tavs. Ensomheden var uudholdelig. At sidde i samme rum med den mand, jeg havde giftet mig med, og føle mig mere alene, end hvis jeg havde været strandet på en øde ø. I det mindste på en øde ø ville jeg vide, hvorfor jeg var isoleret. Så kom den dag, hvor Mikkel kom tidligt hjem fra arbejde, syg med maveinfluenza. Han fandt mig på køkkengulvet, grædende. Tekoppen lå knust omkring mig i brune keramikstykker. Jeg kunne ikke engang huske, at jeg havde tabt den. Jeg kan bare huske lyden, den lavede, skarp og endelig, som om noget vigtigt gik i stykker for evigt. Mor, hvad er der galt? Mikkel knælede ved siden af mig, hans arbejdstøj stadig støvet fra byggepladsen. Ingenting, hviskede jeg. Jeg har det fint. Men jeg havde det ikke fint. Jeg var ved at forsvinde. Jeg var ved at dø indefra, og ingen syntes at bemærke eller bekymre sig om det. Den aften sad jeg ved mit lille toiletbord og stirrede på mig selv i det revnede spejl. Hvornår var jeg blevet så gammel? Hvornår var min hud blevet så tynd og bleg? Hvornår havde mine øjne mistet deres lys? Jeg åbnede den øverste skuffe og trak en gammel skotøjsæske frem fyldt med fotografier. Billeder af Mikkel som baby. Hans lille bitte knytnæve viklet om min finger. Billeder af Rasmus og mig, før livet blev hårdt, før kærlighed blev en forpligtelse, før tillid blev en luksus, jeg ikke havde råd til. Jeg pakkede dem væk. Jeg kunne ikke holde ud at se på de spøgelser af lykke længere. Det var der, jeg begyndte at overveje at gøre noget, jeg aldrig havde gjort før, at sige nej. Muligheden skræmte mig mere end at blive i dette slow-motion selvmord. Hvad nu, hvis de forlod mig fuldstændigt? Hvad nu, hvis jeg endte alene, uden nogen til at bekymre sig om, hvorvidt jeg levede eller døde? Men hvad var alternativet? At fortsætte med at forsvinde, indtil der ikke var noget tilbage. Jeg stirrede på mig selv i spejlet, indtil det tidlige morgenlys sivede ind gennem vores tynde gardiner. Jeg rørte ved de dybe linjer omkring mine øjne, de grå rødder, der viste sig gennem mit falmende brune hår. Jeg lignede en kvinde, der havde glemt, hvordan man lever. Kunne jeg huske det? Var det for sent? De næste par dage gik i en mærkelig tåge. Jeg fulgte mine rutiner, tog mine piller, lavede morgenmad, gjorde rent, lavede mad, men alt føltes anderledes. Som om jeg iagttog mig selv udefra, ventende på, at noget skulle briste. Rasmus syntes at fornemme min forandring. Han blev mere opmærksom, kom med mine piller med et glas vand, spurgte til mine lægeaftaler med, hvad der virkede som ægte bekymring. Du ved, jeg bekymrer mig om dig, sagde han en aften, hans hånd på min skulder. Jeg vil bare have, at du er sund og glad. Men Mikkels ord rungede i mit hoved. Pillerne. De er ikke rigtige. Jeg begyndte at være mere opmærksom. Pillerne smagte anderledes, end jeg huskede. Mine symptomer passede ikke med, hvad de burde være. I stedet for at få det bedre, fik jeg det værre. Forvirret, svimmel, svag. En eftermiddag, mens Rasmus var ude, kom Mikkel over med udskrevne papirer fra internettet. Information om min hjertemedicin, om hvordan den skulle se ud, om hvad den skulle gøre. Mor, se her, sagde han, og spredte papirerne ud på vores lille køkkenbord. De piller, du har taget, de er ikke engang tæt på, hvad du skulle have. Beviserne var knusende. De rigtige piller var hvide og runde. Dem, jeg havde taget, var blålige og ovale. De rigtige piller skulle have fået mig til at føle mig mere energisk, mere stabil. Dem, jeg havde taget,
gjorde mig sygere. Han har forgiftet dig, mor. Mikkels stemme knækkede. Far har langsomt slået dig ihjel. Ordene hang i vores lille bitte køkken som røg fra en brand, kvælende og uundgåelige. Hvordan konfronterer man nogen med mordforsøg? Hvordan ser man på den person, man har delt seng med i 32 år, og spørger dem, hvorfor de prøver at slå dig ihjel? Den aften besluttede jeg mig for at finde ud af det. Rasmus kom hjem fra sin ugentlige kortklub, lugtende af cigaretter og skuffelse. Han bevægede sig gennem vores lejlighed, som om han ejede den, som om jeg bare var endnu et møbel, han skulle navigere rundt om. Rasmus, sagde jeg. Min stemme var mere stabil, end jeg havde følt mig i månedsvis. Vi er nødt til at tale sammen. Han kiggede på mig med mild irritation. Om hvad? Jeg holdt pilleglasset op. Om de her. I et kort sekund, måske mindre end et hjerteslag, flimrede noget over hans ansigt. Frygt, beregning, skyld. Så var det væk, erstattet af hans sædvanlige afvisende udtryk. Hvad med dem? Det er ikke mine piller. Vær nu ikke latterlig, Margrethe. Selvfølgelig er de det. Mikkel har tjekket. Det her er ikke min hjertemedicin. Det er noget helt andet. Rasmus' kæbe spændtes. Mikkel ved ikke, hvad han taler om. Du bilder dig ting ind, mor. Mor, han var begyndt at kalde mig det i stedet for mit navn for omkring et år siden. Som om jeg var holdt op med at være hans kone og bare var blevet en ældre byrde. Han var tvunget til at tage sig af. Jeg bilder mig ikke noget ind, sagde jeg, overrasket over styrken i min egen stemme. Jeg vil vide, hvad de her piller er, og hvorfor du har givet mig dem i stedet for min rigtige medicin. Masken faldt. For et øjeblik så jeg den rigtige Rasmus, kold, beregnende, vred over at være blevet fanget. Hvis du absolut vil vide det, sagde han og satte sig tungt ved køkkenbordet, så var de rigtige piller for dyre. De her er generiske. De gør det samme, bare billigere. Løgne. Selv hvis jeg ikke havde vidst sandheden, ville jeg have vidst, at han løj. Måden han ikke kunne se mig i øjnene. Måden hans hænder fumlede med hans kaffekrus. Måden hans stemme blev en anelse lysere. Men jeg kendte sandheden. Det her var ikke billigere versioner af min medicin. Det var slet ikke medicin. Det var noget andet. Noget, der langsomt ødelagde min krop indefra. Hvorfor? Hviskede jeg. Han så på mig da, og det jeg så i hans øjne vil forfølge mig for evigt. Ikke kærlighed, ikke bekymring, ikke engang skyld. Bare kold beregning og dårligt skjult vrede. Du er dyr, sagde han simpelthen. Lægebesøgene, recepterne, den konstante klagen. Har du nogen anelse om, hvad det koster at holde dig i live? Rummet snurrede. Jeg greb fat i bordkanten for ikke at falde. Og forsikringspengene ville hjælpe, fortsatte han, som om han diskuterede vejret. Livsforsikringen er ikke meget, men det er der noget. Plus, så ville jeg endelig have lejligheden for mig selv. 32 års ægteskab. 32 års kærlighed. Ofre. Hengivenhed. Reduceret til en cost-benefit-analyse. Han var ved at slå mig ihjel for forsikringspengene og roen ved ikke at skulle håndtere en aldrende kone. Jeg kunne ikke tale. Kunne ikke trække vejret. Kunne ikke fatte, at den mand, jeg havde elsket, faderen til mit barn, systematisk havde forgiftet mig i månedsvis. Se ikke sådan på mig, sagde Rasmus, rejste sig og bevægede sig hen imod mig. Du opfører dig, som om du er en slags helgen, men du er bare en byrde. En dyr, krævende byrde, som jeg er træt af at bære. Den nat sov jeg ikke. Jeg lå i vores seng og lyttede til Rasmus' snorken ved siden af mig og spekulerede på, hvor mange nætter jeg havde tilbragt ved siden af min potentielle morder. Spekulerede på, hvordan jeg havde været så blind, så tillidsfuld, så naiv. Men noget andet voksede indeni rædslen og hjertesorgen. Noget jeg ikke havde følt i årevis. Vrede. Ren, klar, retfærdig vrede. Hvordan vovede han? Hvordan vovede denne mand, der knap havde arbejdet det sidste årti, som havde levet af mit arbejde og mine ofre, som havde taget hver en dråbe kærlighed og hengivenhed, jeg havde at give? Hvordan vovede han at beslutte, at jeg ikke var værd at holde i live?
Jeg tænkte på Mikkel, der sov i den anden ende af byen, sandsynligvis bekymret til døde for sin mor. Min søn, der havde arbejdet sig til udmattelse for at hjælpe med at forsørge os. Min søn, der havde bemærket, hvad jeg havde overset. Min søn, der havde forsøgt at redde mig. Jeg tænkte på Hanne, min nabo fra etagen under. Søde Hanne, der havde inviteret mig på kaffe utallige gange gennem årene. Hanne, der havde tilbudt at hjælpe, da jeg var syg. Hanne, der havde smilet til mig på gangen og spurgt til mit helbred med ægte bekymring. Al den kærlighed og omsorg, jeg havde hungret efter, var lige der og ventede på mig. Men jeg havde været så fokuseret på at prøve at fortjene hengivenhed fra en, der så mig som intet mere end en økonomisk byrde, at jeg havde overset det fuldstændigt. Den næste morgen traf jeg en beslutning. Jeg ville stoppe med at lade som om. Stoppe med at lade som om, at dette ægteskab kunne reddes. Stoppe med at lade som om, at Rasmus bekymrede sig om mig. Stoppe med at lade som om, at jeg fortjente at blive forgiftet langsomt til døde. Jeg ville kæmpe imod. Da Rasmus gav mig mine morgenpiller, smilede jeg til ham. Tak, skat, sagde jeg sødt. Så gik jeg ud på badeværelset og skyllede dem ud i toilettet. For første gang i måneder slugte jeg ikke gift med min morgenkaffe. Det føltes som oprør. Det føltes som en revolution. Det føltes som det første åndedrag efter næsten at være druknet. Mikkel kom over den eftermiddag med information. Han havde samlet fra internettet og ved at ringe til apoteket. Vi sad ved køkkenbordet, mens Rasmus var ude, og planlagde, hvad der ville have virket umuligt få dage før. Min flugt. Vi skal have dig til en læge først, sagde Mikkel. Hans arbejdshærdede hænder holdt mine. Få taget blodprøver og dokumentere, hvad han har gjort ved dig. Hvad så? Spurgte jeg. Så ringer vi til politiet. Ordet hang mellem os. Politi. Det gjorde det virkeligt. Endeligt. Der ville ingen vej tilbage være derfra. Mor, han prøvede at slå dig ihjel, sagde Mikkel stille. Han har langsomt forgiftet dig i månedsvis. Det er mordforsøg. Jeg vidste, han havde ret. Men Togtradeo-års ægteskab dør ikke let, selv når de burde. Hvad nu, hvis jeg tager fejl? Hviskede jeg. Hvad nu, hvis der er en forklaring? Mikkel trak sin telefon frem og viste mig de billeder, han havde taget. De falske piller ved siden af billeder af, hvordan min rigtige medicin skulle se ud. Den research, han havde lavet om, hvad de falske piller egentlig var. Håndkøbt sovepiller blandet med noget andet. Noget, der ville forårsage præcis de symptomer, jeg havde oplevet. Du tager ikke fejl, mor. Og du er ikke skør. Og du fortjener ikke det her. Den eftermiddag kørte vi til skadestuen på Bispebjerg Hospital. Jeg følte, at jeg på en eller anden måde forrådte Rasmus, selvom han havde forsøgt at myrde mig. Togtradeo-års træning i at sætte hans behov, før mine egne forsvinder ikke fra den ene dag til den anden. Men da jeg sad i det sterile venteværelse og så Mikkel udfylde papirer, skete der en forandring inden i mig. Jeg forrådte ingen. Jeg tog mig endelig af mig selv. Lægen, der tilså mig, var en ung kvinde med venlige øjne og blide hænder. Dr. Madsen lyttede til alt, om pillerne, om mine symptomer, om mine mistanker, uden at dømme eller tvivle. Lad os tage nogle prøver, sagde hun. Blodprøver, urinprøver, alt hvad vi kan komme i tanke om. Hvis nogen har givet dig medicin, du ikke skulle have, finder vi beviser for det. De næste par timer gik i en tåge af nåle og spørgsmål og formularer. Mikkel blev hos mig hele tiden, holdt min hånd under blodprøvetagningen, lavede sjov for at berolige mine nerver, var den slags kærlige, støttende familiemedlem, jeg havde glemt eksisterede. Da resultaterne kom tilbage, var Dr. Madsens ansigt alvorligt. Fru Christensen, sagde hun og satte sig i stolen over for mig. Deres blod viser spor af flere stoffer, der ikke burde være der. Forbindelser, der helt sikkert ville forårsage de symptomer, de har beskrevet. Svimmelhed, forvirring, uregelmæssig hjerterytme, kvalme. Alt sammen i overensstemmelse med, hvad vi ser i deres system. Jeg følte mig retfærdiggjort og sønderknust på samme tid. Jeg havde haft ret. Mikkel havde haft ret. Rasmus havde forgiftet mig. Hvad gør vi nu? Spurgte jeg. Nu, sagde Dr. Madsen, dokumenterer vi alt. Vi får dem på den korrekte medicin. Og vi anbefaler stærkt, at de kontakter politiet.
Den aften tilbage i vores lillebitte lejlighed, sad jeg og så på beviserne spredt ud over vores køkkenbord. Blodprøveresultater, billeder af de falske piller, udskrifter om min rigtige medicin, telefonnumre til advokater og politistationer. Rasmus kom ind, netop som Mikkel og jeg diskuterede vores næste skridt. Hvad er alt det her? Spurgte han og kiggede på papirerne med, hvad der lignede irritation. Sandheden, sagde jeg simpelthen. Hans ansigt blev helt stift. Hvilken sandhed? Jeg holdt blodprøveresultaterne op. Sandheden om, hvad du har gjort ved mig. Sandheden om pillerne. Sandheden om alt. Et øjeblik troede jeg, han ville benægte det. Måske prøve at manipulere mig en gang til, overbevise mig om, at jeg forestillede mig ting eller overreagerede. I stedet lå han. Lå rent faktisk, som om hele situationen var mildt underholdende. Du fandt ud af det, sagde han og satte sig ved bordet, som om vi diskuterede aftensmadsplaner. Det tog dig længe nok. Den afslappede grusomhed tog pusten fra mig. Mikkel rejste sig. Hans ansigt blussede af vrede. Far, hvad helvede er der galt med dig? Sæt dig ned, søn, sagde Rasmus roligt. Det her vedkommer ikke dig. Vedkommer mig ikke. Du prøvede at myrde min mor. Jeg prøvede at løse et problem, rettede Rasmus. Din mor har ikke været andet end en byrde for denne families ressourcer i årevis. Lægeregningerne, de konstante lægebesøg, medicinen, den uendelige klagen over hver en lille smerte. Ved du, hvor mange penge vi kunne have sparet, hvis hun bare var? Kommet videre? Kommet videre. Som om jeg var en midlertidig ulejlighed i stedet for hans kone gennem 3 årtier. Og livsforsikringen ville have hjulpet, fortsatte han. Ikke meget, måske 300.000 kroner, men nok til at gøre tingene lettere. Plus, så kunne jeg endelig få lidt fred og ro her. Jeg stirrede på denne mand, jeg havde delt mit liv med, og prøvede at finde et spor af den person, jeg var faldet for alle de år siden. Den unge mand, der havde holdt om mig, da jeg græd over min mors sygdom. Faderen, der havde været vågen hele natten, da Mikkel havde lungebetændelse som lille. Ægtemanden, der engang havde lovet at elske og beskytte mig, til døden og skiller. Han var væk. Måske havde han aldrig rigtig eksisteret. Du er syg, sagde Mikkel. Hans stemme rystede af raseri. Du er rent faktisk syg. Jeg er praktisk, svarede Rasmus. Din mor er gammel, hun er dyr, og hun bliver kun værre. Jeg gjorde alle en tjeneste. Det var i det øjeblik, min sorg forvandlede sig til noget helt andet. Noget stærkt og rent og ustoppeligt. Jeg rejste mig. Skrid, sagde jeg stille. Rasmus så på mig med overraskelse. Undskyld mig. Skrid ud af denne lejlighed. Skrid ud af mit liv. Skrid nu, før jeg ringer til politiet og får dig anholdt for mordforsøg. Du kan ikke smide mig ud. Det her er også mit hjem. Faktisk, sagde Mikkel og trak flere papirer frem fra sin mappe, så står lejekontrakten i mors navn. Det har den gjort siden 2018, da din kredit blev så dårlig, at de ikke ville lade dig underskrive noget. Juridisk set kan hun absolut smide dig ud. Det vidste jeg ikke. I alt kaoset og forvirringen de seneste år havde jeg glemt, at mit navn var det eneste på vores lejekontrakt. Rasmus' selvsikre facade slog en lille revne. Margrethe, vær nu fornuftig. Du kan ikke overleve på egen hånd. Du har brug for mig. Jeg har brug for dig. Jeg så på ham med noget, der nærmede sig med lidenhed. Rasmus, du har systematisk forgiftet mig i månedsvis. Du har planlagt min død. Det sidste, jeg har brug for, er dig. Jeg gik hen til vores lille skab og trak en gammel kuffert frem. Du har en time til at pakke, hvad du skal bruge, og gå. Derefter ringer jeg til politiet. Du gør det ikke, sagde han, men der var usikkerhed i hans stemme nu. Du har ingen andre steder at gå hen. Du har ingen penge selv. Det var der Mikkel brød ind. Faktisk, så har hun det. Han rakte mig et andet sæt papirer. Kontoudtog, investeringsoptegnelser, pensionsoplysninger. Jeg har hjulpet mor med at organisere hendes økonomi, sagde Mikkel. Det viser sig, at hun har forsørget denne familie næsten udelukkende på egen hånd i årevis. Hendes folkepension, hendes lille pension fra supermarkedet.
Den opsparingskonto, hun har indbetalt til i årtier. Hun har ikke brug for dig, far. Det har hun aldrig haft. Jeg stirrede på tallene på papirerne. Jeg havde mistet overblikket over vores økonomi, da Rasmus overtog styringen, men at se det sort på hvidt var chokerende. Jeg var ikke velhavende, men jeg var heller ikke ludfattig. Jeg havde nok til at leve komfortabelt alene, til at betale for min lægehjælp, til at bevare min uafhængighed. Han havde fået mig til at føle mig fattig og afhængig, når jeg i virkeligheden var den, der holdt os oven vande økonomisk. Løgnene blev bare ved med at hobe sig op. Rasmus pakkede sine tasker i sur tavshed. Jeg så ham bevæge sig rundt i vores lejlighed, dette rum vi havde delt i 5 år, og samle sit tøj og personlige ejendele. Det føltes surrealistisk, som at se slutningen på en film, jeg aldrig havde ønsket at se. Du vil fortryde det her, sagde han, da han stod ved vores hoveddør med sin kuffert. Du tror, du kan klare dig selv, men det kan du ikke. Du kommer krybende tilbage inden for en uge. Jeg så på ham, så virkelig på ham, måske for første gang i årevis. Denne mand, der havde overbevist mig om, at jeg var værdiløs, som havde fået mig til at føle mig som en byrde, som bogstaveligt talt havde forsøgt at slå mig ihjel for forsikringspenge. Farvel, Rasmus, sagde jeg simpelthen, og jeg lukkede døren. Stilheden, der fulgte, var den smukkeste lyd, jeg nogensinde havde hørt. Ingen kritik. Ingen krav. Ingen understrøm af vrede eller dårligt skjult afsky. Bare fred. Mikkel blev hos mig den nat, sov på vores lille sofa og sørgede for, at jeg var okay. Vi bestilte kinesisk mad fra restauranten nedenunder og spiste den siddende på gulvet, snakkede og lå, som vi ikke havde gjort i årevis. Jeg er stolt af dig, mor, sagde han, da vi ryddede de tomme beholdere op. Jeg ved, det var skræmmende, men du gjorde det. Du reddede dig selv. For første gang i måneder sov jeg igennem natten. Ingen hoste, ingen hjertebanken, ingen forvirring eller svimmelhed. Min krop var allerede begyndt at hele sig selv, nu hvor jeg ikke blev forgiftet dagligt. Men jeg vidste, at Rasmus ikke ville give op så let. Mænd som ham accepterer ikke nederlag med ynde. Jeg havde ret. Næste morgen begyndte min telefon at ringe 6. Rasmus, der ringede for at fortælle mig, at han havde tilgivet mig for mit lille raserianfald og var villig til at komme hjem. Jeg ved, du ikke mente det, Margrethe. Du var bare forvirret på grund af din medicin. Kom og hent mig, så lader vi som om det her aldrig er sket. Jeg lagde på. Han ringede straks tilbage. Læg ikke på igen. Jeg prøver at være fornuftig her, men du gør det svært. Du kan ikke bare smide 32 års ægteskab væk på grund af en misforståelse. Misforståelse. Han kaldte mordforsøg for en misforståelse. Jeg blokerede hans nummer. Så begyndte han at dukke op ved min bygning. Stod udenfor på fortovet og kiggede op på mit vindue, nogle gange i timevis. Viceværten, hr. Petersen, ringede op for at advare mig. Fru Christensen, deres mand er nedenunder igen. Skal jeg lukke ham op? Nej, sagde jeg bestemt. Og hvis han bliver truende eller nægter at gå, så ring venligst til politiet. Efter 3 dages chikane vidste jeg, at jeg var nødt til at tage retslige skridt. Mikkel hjalp mig med at kontakte en advokat, en kvinde ved navn Pernille Larsen, der specialiserede sig i sager om vold i hjemmet. Hendes kontor var lille, men hyggeligt, fyldt med bøger og planter og billeder af hendes familie. Fortæl mig alt, sagde hun og lænede sig tilbage i sin stol med en gul juridisk blok. Så det gjorde jeg. Forgiftningen, den økonomiske manipulation, den følelsesmæssige vold, isolationen, truslerne, alt sammen. Fru Christensen, sagde hun, da jeg var færdig, det deres mand gjorde, er ikke bare vold. Det er mordforsøg. Vi er nødt til at anmelde det med det samme. Tanken skræmte mig. At tage Rasmus i retten, at vidne offentligt om vores private helvede, at udstille vores families skam for fremmede. Men alternativet var at lade ham slippe afsted med det. At lade ham gøre det her mod en anden en dag. Hvad skal jeg gøre, spurgte jeg. Først anmoder vi om et tilhold. Så samarbejder vi med politiet for at opbygge en straffesag. De beviser, de og Mikkel har samlet, er fremragende. Blodprøver, medicinanalyse, dokumentation af hans trusler og indrømmelser. Den eftermiddag tog vi til Københavns byret.
Bygningen var imponerende og kold, alt sammen marmor og ekkoende fodtrin. Jeg følte mig lille og gammel og malplaceret. Men Pernille guidede mig gennem processen med tålmodighed og venlighed. Vi udfyldte formularer, indleverede beviser, mødtes med en dommer, der udstedte et midlertidigt tilhold. Rasmus havde nu juridisk forbud mod at kontakte mig eller komme inden for 100 meter af mit hjem. Jeg troede, det ville være enden på det. Jeg tog fejl. 2 dage senere fik jeg et opkald fra min udlejer. Fru Christensen, jeg er ked af at forstyrre, men jeg har modtaget nogle bekymrende opkald om dem. En person, der påstår at være deres familiemedlem, siger, at de har psykiske problemer og ikke kan betro sig bo alene. Blodet frøs til is i mine årer. De siger, at de har fremsat falske anklager mod deres mand, at de er forvirret og muligvis til fare for dem selv og andre. De anmoder om, at jeg foretager et tilsynsbesøg hos dem. Rasmus. Det måtte være Rasmus, der prøvede en ny angrebsvinkel. Hæver Pedersen, sagde jeg og prøvede at holde min stemme rolig. Jeg har det fint. Jeg har ingen psykisk krise. Jeg har for nylig forladt et voldeligt ægteskab, og min eksmand chikanerer mig nu og prøver at miskreditere mig. Jeg regnede med, det var noget i den stil, sagde Hæver Pedersen venligt. De har været en mønsterlejer i 5 år, men disse opkald var ret insisterende. Jeg ville lige give dem besked. Efter jeg lagde på, sad jeg i mit køkken og rystede. Rasmus prøvede at få mig erklæret mentalt inkompetent. Hvis det lykkedes ham, kunne han potentielt få mig indlagt et sted, overtage kontrollen med min økonomi, måske endda få juridisk værgemål over mig. Tanken var mere skræmmende, end forgiftningen havde været. Jeg ringede straks til Pernille. Det her er en eskalering, sagde hun alvorligt. Han prøver at miskreditere dig, før straffesagen kommer for retten. Vi er nødt til at handle hurtigere. I løbet af den næste uge arbejdede Pernille og jeg i døgndrift for at opbygge vores sag. Vi fik udtalelser fra Dr. Madsen om min medicinske tilstand og forgiftningen. Vi dokumenterede Rasmus' telefonopkald og chikane. Vi samlede karaktervidner, der kunne vidne om min mentale tilregnelighed. Mikkel tog fri fra arbejde for at hjælpe, kørte mig til aftaler, organiserede papirarbejde, sørgede for, at jeg ikke var alene, når jeg følte mig overvældet. Hanne fra underetagen blev en uventet allieret. Da hun hørte, hvad der var sket, blev hun rasende. Den mand, sagde hun, og satte en beholder med hjemmelavet suppe på mit lille bord. Jeg vidste, der var noget galt. Jeg kunne høre ham råbe nogle gange. Se, hvor ked af det, du så ud på gangen. Jeg burde have sagt noget før. Det er ikke din skyld, forsikrede jeg hende. Jeg skjulte det godt. For godt, sagde Hanne bestemt. Men ikke mere skjul, okay? Du er stærk, Margrethe. Stærkere, end du tror. Hannes venskab blev en livlin i de mørke uger. Hun kiggede til mig hver dag, bragte mig mad, sad hos mig, når ensomheden føltes overvældende. Hun mindede mig om, at ikke al kærlighed kom med betingelser og omkostninger. Retsmødet var planlagt til en tirsdag morgen i november. Jeg vågnede den dag med en følelse af, at jeg kunne kaste op af nerver. Det var nu min chance for at fortælle min historie officielt, for at holde Rasmus ansvarlig for, hvad han havde gjort mod mig. Mikkel hentede mig tidligt, og vi kørte gennem København i stilhed. Bladene skiftede farve, smukke røde og gyldne farver, der mindede mig om bedre tider, om årstider, hvor jeg havde følt håb i stedet for frygt. Retten var overfyldt og kaotisk. Pernille mødte os udenfor, professionel og selvsikker i sit mørke jakkesæt. Er du klar til det her? Spurgte hun mig. Jeg tænkte på alt, hvad der havde bragt mig til dette øjeblik. 20-30 års ægteskab, 5 års stigende vold, måneder med at blive langsomt forgiftet af den mand, der havde lovet at elske og beskytte mig. Jeg tænkte på Rasmus' selvsikre antagelse om, at jeg aldrig ville kæmpe imod, aldrig afsløre ham, aldrig finde modet til at redde mig selv. Jeg tænkte på Mikkels hviskede mor, løb, der havde startet hele denne rejse. Jeg tænkte på Hannes suppe og venlighed, på Dr. Madsens blide pleje, på Pernilles stærke forsvar på min vegne. Jeg er klar, sagde jeg. Retslokalet var mindre, end jeg havde forventet, mere intimt. Rasmus sad ved anklagebænken med sin egen advokat, så sur og vred ud. Da vores øjne mødtes tværs over lokalet, stirrede han på mig med utilsløret had. Det her var den mand,
Jeg havde elsket i 3 årtier. Det her var faderen til mit barn. Det her var den person, jeg havde ofret mit helbred, min økonomi og min identitet for at støtte. Og han havde mig for at nægte at dø stille. Anklageren, en ung mand ved navn Jonas Christensen, fremlagde vores beviser metodisk. Lægejournalerne, der viste, at jeg var blevet forgiftet. De falske piller, Rasmus havde erstattet min rigtige medicin med. Blodprøverne, der beviste, hvilke stoffer, der havde været i mit system. Dr. Madsen vidnede om den fysiske skade, der var blevet påført min krop. Mikkel vidnede om at have fundet den udskiftede medicin. Pernille vidnede om mønstret af vold og kontrol. Så var det min tur til at indtage vidneskranken. At gå tværs over det retslokale føltes som at gå over en bro fra et liv til et andet. Bag mig var Margrethe offeret, kvinden, der havde accepteret vold som prisen for kærlighed, som næsten var død i stedet for at kæmpe imod. Foran mig var en ny person. En person, jeg stadig var ved at lære at være. Fru Christensen, sagde anklageren blidt, kan de fortælle os om deres ægteskab med den tiltalte? Og det gjorde jeg så. Det hele. Årene med følelsesmæssig manipulation, den økonomiske kontrol, isolationen fra venner og støttesystemer, den gradvise eskalering til fysisk forgiftning. Hvorfor forlod de ham ikke tidligere? Spurgte forsvarsadvokaten under krydsforhøret. Det var et fair spørgsmål, et jeg havde stillet mig selv hundredvis af gange. Fordi jeg elskede ham, sagde jeg simpelthen. Fordi jeg troede, kærlighed betød at udholde alt, ofre alt, acceptere den behandling, jeg fik. Fordi jeg troede, mit værd var knyttet til, hvor meget jeg kunne give, og hvor lidt jeg kunne bede om til gengæld. Og hvornår ændrede det sig? Jeg så over på Rasmus i retslokalet, som stirrede på mig med kold beregning, sikkert spekulerende på, hvordan han kunne vende denne situation til sin fordel selv nu. Da jeg indså, at han var villig til at slå mig ihjel, sagde jeg. Da jeg forstod, at min kærlighed og mine ofre betød mindre end ingenting for ham. Da jeg endelig accepterede, at døden ikke var den pris, jeg skulle betale for hans bekvemmelighed. Dommeren afsagde sin dom den eftermiddag. Skyldig i flere anklagepunkter. Herunder mordforsøg, vold i hjemmet og vold mod ældre. Rasmus blev idømt 15 års fængsel. Da betjenten førte ham væk i håndjern, vendte han sig om for at se på mig en sidste gang. Det her er ikke over, Margrethe, råbte han. Det her er ikke over. Men det var over. Det var endelig, fuldstændig, absolut over. Jeg gik ud af den retsbygning og følte det, som om jeg svævede. Novemberluften var frisk og ren, og bar duften af visneblade og nye muligheder. Hvordan har du det? Spurgte Mikkel, da vi stod på trappen foran retten. Fri, sagde jeg, og jeg mente det. Men frihed, skulle jeg snart lære, kommer med sine egne udfordringer. De første par uger efter retssagen var en mærkelig blanding af lettelse og desorientering. I 32 år havde mit liv drejet sig om Rasmus' behov, humør og krav. Selv de sidste par måneder med at kæmpe imod ham havde stadig handlet om ham, defineret af hans handlinger. Nu, for første gang siden jeg var endnu 4 år gammel, var jeg helt alene. Ensom, men ikke alene, hvis det giver mening. Jeg havde Mikkel, Hanne, Pernille, Dr. Madsen, folk, der oprigtigt bekymrede sig om mit velbefindende. Men jeg havde også noget, jeg ikke havde oplevet i årtier, selvstændighed. Jeg kunne spise, hvad jeg ville til aftensmad, uden at bekymre mig om kritik. Jeg kunne se mine yndlings-tv-programmer, uden at nogen skiftede kanal. Jeg kunne invitere Hanne op på kaffe, uden at blive beskyldt for at sladre eller spilde tiden. Jeg kunne tage min rigtige medicin og mærke min krop blive stærkere hver dag. Men jeg skulle også lære at være Margrethe igen, i stedet for bare Rasmus' kone eller Mikkels mor. Hvem var jeg, når jeg ikke var defineret af mine relationer til andre mennesker? Jeg startede i det små. Jeg købte dagligvarer, jeg rent faktisk havde lyst til at spise, i stedet for bare det, der var billigst. Jeg udskiftede vores gamle, slidte sengetøj med nyt i farver, jeg elskede. Jeg hængte billeder op, jeg havde opbevaret i kasser, fordi Rasmus ikke kunne lide dem. Langsomt begyndte min lille lejlighed at føles som mit hjem, i stedet for bare et sted, jeg tilfældigvis boede. Hanne overtalte mig til at deltage i et kunsthold i medborgerhuset,
som hun havde gået på i årevis. Du sagde altid, du plejede at kunne lide at tegne, mindede hun mig om. Hvornår har du sidst gjort noget bare for sjov? Jeg kunne ikke huske det. Alt i mit liv i så lang tid havde handlet om overlevelse, om at holde alle andre glade, om at håndtere krise efter krise. Sjov havde været en luksus, jeg ikke havde råd til. Kunstholdet mødtes tirsdag aften i et lyst lokale på Nørrebro Medborgerhus. Vores lærer, fru Svendsen, var en pensioneret kunstterapeut, der arbejdede med ældre voksne. Hun var tålmodig og opmuntrende, aldrig kritisk eller krævende. Der er ingen forkert måde at lave kunst på, sagde hun på min første time. Der er kun din måde. Jeg startede med simple blyantstegninger. En skål med frugt, en vase med blomster. Mine egne hænder foldede i mit skød. Mine fingre var stive i starten, uvante med at holde på andet end rengøringsartikler og medicinflasker. Men gradvist, som ugerne gik, vågnede noget. Jeg fandt mig selv i at tegne ikke kun objekter, men følelser. Ensomheden i mit ægteskab, gengivet i tomme rum og lukkede døre. Frygten, jeg havde levet med, udtrykt gennem mørke storme og nøgne træer. Og til sidst, håb. Solopgang, der bryder gennem skyerne. Haver, der blomstrer. Fugle, der letter. Dit arbejde bliver stærkere, bemærkede fru Svendsen under en time i januar. Mere selvsikkert. Mere levende. Det var præcis sådan, jeg følte mig. Mere levende. Omkring samme tid genoptog jeg kontakten med Annette, en gammel veninde fra mine dage i supermarkedet. Vi havde arbejdet sammen i 3 år, delt pauser og dækket hinandens vagter, når vores børn var syge. Men da jeg giftede mig med Rasmus, havde han gradvist overbevist mig om, at Annette ikke var den rigtige slags veninde for en gift kvinde. Jeg fandt hendes telefonnummer i en gammel adressebog og ringede til hende på en indskydelse en eftermiddag. Margrethe! Annettes stemme var glad og overrasket. Åh Gud, pige, hvor har du været? Jeg har ikke hørt fra dig i... Hvad? 15 år? 20? Artede jeg. Og det har været kompliceret. Vi mødtes til kaffe ugen efter på en lille café i nærheden af min lejlighed. Annette så ældre ud, selvfølgelig. Men hun havde de samme venlige øjne og drilske smil, jeg huskede. Hun var enke nu, boede alene med 2 katte og en lille have. Hun passede obsessivt. Så fortæl mig alt, krævede hun over vores dampende krus. Hvad skete der med dig? Hvorfor forsvandt du? Jeg fortalte hende det. Ikke alt. Ikke forgiftningen eller retssagen, men nok. Isolationen. Kontrollen. Den måde, jeg havde mistet mig selv i forsøget på at holde alle andre glade. Åh, skat, sagde Annette, og rakte over det lille bord for at klemme min hånd. Jeg er så ked af det. Jeg undrede mig, du ved. Du forsvandt bare. Jeg ringede et par gange, men den mand, du havde, sagde altid, at du havde travlt, eller ikke havde det godt. Han fortalte mig aldrig, du ringede. Det regnede jeg med. Mænd som ham kan ikke lide, at deres koner har uafhængige venskaber. Det truer deres kontrol. Annettes ligefremme forståelse var helende på en måde, jeg ikke havde forventet. Hun dømte mig ikke for at være blevet så længe, spurgte ikke, hvorfor jeg ikke var gået tidligere. Hun accepterede bare, at jeg var her nu, klar til at genopbygge. Ved du, hvad du har brug for? Sagde hun, da vi var færdige med vores kaffe. Du skal ud og rejse. Hvornår har du sidst været et sted, bare fordi du havde lyst? Jeg kunne ikke huske det. Måske aldrig. Hvor vil du tage hen? Pressede Annette på. Jeg tænkte over det et øjeblik. I alle mine år med ofre og overlevelse havde jeg aldrig tilladt mig selv at drømme om steder, jeg måske ville se, oplevelser, jeg måske ville have. Måske. Havet, sagde jeg tøvende. Jeg har aldrig set havet. Annettes øjne blev store. Aldrig? Margrethe, du bor i København. Havet er en halv time væk. Rasmus ville aldrig tage nogen steder hen, der kostede penge, forklarede jeg. Tja, Rasmus er her ikke længere, vel? Annette smilede. Lad os planlægge en tur. Den weekend tog Annette og jeg toget til Amager Strandpark. Det var februar, koldt og blæsende, men jeg var ligeglad.
Stående på den tomme strand og se bølgerne slå uendeligt mod sandet, følte jeg noget, jeg ikke havde oplevet i årtier. Undren. Havet var større, end jeg havde forestillet mig. Højere, mere levende. Saltstinkene i mit ansigt føltes som en dåb, som at vaske alt det væk, der havde været, og skabe plads til det, der kom. Smukt, ikke? Sagde Annette stående ved siden af mig på sandet. Utroligt, åndede jeg. Vi tilbragte dagen med at gå på stranden, samle skaller, spise fiskefrikadeller på en lille fiskehandel. Simple glæder, der føltes revolutionerende efter så mange år med at tage sig af alle andre end mig selv. På togturen hjem fandt jeg mig selv i at planlægge andre små eventyr. Måske et museumsbesøg, en koncert eller et madlavningskursus. Måske ville jeg lære spansk, begynde at dyrke have, eller endelig læse alle de bøger, jeg aldrig havde haft tid til. Verden føltes fuld af muligheder i stedet for forpligtelser. Foråret kom tidligt det år, og med det kom uventede udfordringer. I april modtog jeg et brev fra Rasmus' advokat. Han appellerede sin dom og påstod, at der var nye beviser for min mentale ustabilitet. Han antydede, at jeg havde opfundet hele forgiftningshistorien under et psykotisk anfald, at blodprøverne var blevet forurenede, at jeg havde byttet mine egne piller i en eller anden udspekuleret plan for at få opmærksomhed. Brevet skræmte mig. Hvad nu, hvis hans appel lykkedes? Hvad nu, hvis en anden dommer troede på hans løgne? Hvad nu, hvis jeg endte med at være den, der blev straffet? Pernille forsikrede mig om, at hans appel havde ringe chancer for succes i betragtning af de overvældende beviser, vi havde fremlagt. Men den juridiske proces ville trække ud i månedsvis og holde Rasmus' tilstedeværelse i mit liv som en vedvarende skygge. Han prøver at komme ind i dit hoved igen, advarede Pernille mig under et møde på hendes kontor. Lad ham ikke gøre det. Du kender sandheden. Alle, der betyder noget, kender sandheden. Jeg forsøgte at følge hendes råd, men brevet havde rystet mig mere, end jeg ville indrømme. Lige da jeg begyndte at føle mig sikker, begyndte at tro, jeg var virkelig fri, forsøgte Rasmus at klore sig tilbage i mit liv. Det værste var den tvivl, han havde plantet. Hvad nu, hvis jeg havde forestillet mig noget af det? Hvad nu, hvis min hukommelse ikke var pålidelig? Hvad nu, hvis jeg virkelig var mentalt ustabil? Disse tanker hvirvlede gennem mit sind under søvnløse nætter, underminerede de fremskridt, jeg havde gjort, den selvtillid, jeg havde opbygget. Det var Hanne, der hjalp mig med at genvinde perspektivet. Margrethe, sagde hun en aften, mens vi sad i hendes hyggelige lejlighed og drak te. Kan du huske, da du først flyttede ind i denne bygning? Jeg nikkede. Vi havde været desperate for at finde en overkommelig bolig, efter Rasmus mistede sit job, og denne lille lejlighed var alt, vi havde råd til. Du lignede et spøgelse, fortsatte Hanne. Tynd, bleg, bange. Du undskyldte for alt, for at larme, når du gik op ad trappen, for at hente din post samtidig med andre mennesker, for at eksistere. Hun satte sin tekop fra sig og så direkte på mig. Se på dig nu. Du har farve i kinderne. Du ranker ryggen. Du smiler. Du ler. Du laver kunst. Du tager på eventyr. Lyder det som en, der er mentalt ustabil for dig? Hun havde ret. Forvandlingen havde været så gradvis, at jeg ikke selv fuldt ud havde bemærket den, men jeg var ved at blive en ny person. En person, jeg rent faktisk kunne lide. Han er bange, sagde Hanne bestemt. Han sidder i fængsel, og han er bange, så han bruger det eneste våben. Han har tilbage at få dig til at tvivle på dig selv. Giv ham ikke den magt. Appelprocessen trak ud gennem sommeren, men jeg lod den ikke forhindre mig i at leve. Jeg tog flere kunstkurser, tog på weekendtur med Annette, begyndte som frivillig på en lokal lektiecafé. Jeg byggede et liv, der udelukkende tilhørte mig. I september, næsten et år efter Rasmus' dom, ringede Pernille med nyheder. Appellen blev afvist, sagde hun, og jeg kunne høre smilet i hendes stemme. Det er over, Margrethe. Det er virkelig over. Jeg lagde telefonen på og sad i mit solrige køkken, omgivet af mit kunstudstyr og de planter, jeg var begyndt at dyrke i vinduerne. Mikkel kom til middag den aften. Hanne skulle lære mig at lave sine berømte enchiladas næste weekend. Og jeg havde planlagt en tur for at besøge Annettes datter i Odense den følgende måned. Mit liv var fyldt. Ikke fyldt med andres behov og krav,
men fyldt med mine egne valg, mine egne relationer, min egen glæde. Jeg tænkte på den kvinde, jeg havde været for 2 år siden, luskende rundt i denne samme lejlighed i sin natkjole, slugende gift hver morgen, forsvindende lidt mere hver dag. Den kvinde kunne ikke have forestillet sig det liv, jeg levede nu. Men den kvinde havde også været modigere, end hun vidste. Hun havde fundet styrken til at lytte, da hendes søn hviskede løb. Hun havde fundet modet til at kæmpe imod. Hun havde fundet viljen til at redde sig selv. Jeg var stolt af hende. Jeg var stolt af mig. Ved du, hvordan det føles at kunne lide sig selv for første gang i årtier? At se sig i spejlet og se en, der er værd at bekymre sig om? En, der er værd at kæmpe for? Det føles som en genopstandelse. Den aften kom Mikkel over som planlagt. Jeg lavede hans yndlingsret, steg med grøntsager, og vi spiste ved mit lille bord med stearinlys og blomster fra Hannes altankasse. Du ser glad ud, mor, sagde han og rakte over bordet for at klemme min hånd. Rigtig glad. Jeg er glad, indså jeg. For første gang i årevis er jeg rent faktisk glad. Jeg er stolt af dig, ved du, sagde Mikkel. Det, du gjorde, kæmpede imod, forlod ham, tog ham i retten. Det krævede utroligt mod. Jeg følte mig ikke modig, indrømmede jeg. Jeg følte mig rædselsslagen det meste af tiden. Det var det, der gjorde det modigt, sagde han. At være bange, men gøre det alligevel. Efter Mikkel var gået, sad jeg på min lille altan og kiggede ud over Nørrebro. Byen glimtede i mørket, fuld af andre liv, andre historier, andre mennesker, der fandt vej gennem deres egne kampe. Et sted derude er der måske en anden kvinde, som jeg plejede at være. En anden person, der forsvinder i sit eget liv. Accepterer vold som prisen for kærlighed. Langsomt svinder bort, indtil de knap er der længere. Hvis den person ser dette, hvis den person er dig, vil jeg have dig til at vide noget. Du er værd at kæmpe for. Du er værd at redde. Du er mere værd end de krummer af hengivenhed, de giver dig i bytte for hele dit liv. Du behøver ikke at gøre dig selv lille for at gøre andre komfortable. Du behøver ikke at acceptere gift som medicin. Du behøver ikke at forsvinde for at bevare freden. Du kan løbe. Du bør løbe. Og når du gør det, vil du måske opdage, hvad jeg opdagede. Den person, du redder, vil være dit smukkeste jeg. 2 år er nu gået siden den morgen, da Mikkel hviskede mor løb i mit øre. 2 år siden, jeg holdt op med at sluge gift. 2 år siden, jeg valgte mig selv for første gang i årtier. Rasmus er stadig i fængsel. Jeg tænker ikke meget på ham længere, undtagen nogle gange som en advarende fortælling. En påmindelse om, hvor lavt jeg var villig til at synke, hvor meget jeg var villig til at acceptere, hvor tæt jeg kom på at dø for en andens bekvemmelighed. Min lejlighed er lys nu, fyldt med kunst og planter og lyden af latter, når venner kommer på besøg. Jeg har et liv, der føles som mit, dage, der udfolder sig efter mine valg i stedet for en andens krav. Mikkel trives i sin karriere, er forlovet med en vidunderlig kvinde, der behandler ham med den respekt og kærlighed, han fortjener. Han har lært af at se min forvandling, hvordan sunde forhold skal se ud. Hanne og jeg tager på kunstkurser sammen, tager på museer, prøver nye restauranter. Vores venskab er en gave uden betingelser. Ingen skjulte omkostninger. Ingen omhyggeligt beregnede udvekslinger. Annette og jeg taler sammen hver uge og tager på månedlige eventyr. Små ture, der nærer min sjæl og minder mig om, at verden er fuld af skønhed, jeg havde glemt eksisterede. Jeg er 75 år gammel, og jeg er kun lige begyndt at leve. Nogle vil måske sige, at jeg spildte 32 år af mit liv i det ægteskab, men jeg ser det ikke sådan. De år lærte mig, hvad jeg ikke vil have, hvad jeg ikke vil acceptere, hvad jeg er værd. De fik mig til at værdsætte frihed på en måde, jeg aldrig ellers kunne have gjort. Og de førte mig til dette øjeblik, dette liv, denne version af mig selv, som jeg stadig lærer at kende og lærer at elske. Hver morgen nu tager jeg min rigtige medicin. Pillerne, der hjælper mit hjerte med at forblive stærkt og stabilt. Hver morgen laver jeg min kaffe præcis, som jeg kan lide den. Hver morgen ser jeg ud af mit vindue på Københavns skyline og føler mig taknemmelig for at være i live. Ikke bare at trække vejret, men at være levende, vågen,
nærværende, fri. Jeg vil efterlade jer med denne tanke. Det er aldrig for sent at redde sig selv. Uanset om du er 35 eller 55 eller 75. Uanset om du har været fanget i måneder eller år eller årtier. Uanset om volden er subtil eller åbenlys eller et sted midt imellem. Det er aldrig for sent at vælge sig selv. Modet, du har brug for, er allerede inde i dig og venter. Styrken, du har brug for, er der allerede, stille men ubrydelig. Det liv, du fortjener, er allerede muligt, hvis du er villig til at række ud efter det. Nogle gange kræver det kun en person, der hvisker løb i dit øre, for at du husker, du har ben. Nogle gange kræver det kun et øjebliks klarhed for at se, at medicinen faktisk er gift. Nogle gange kræver det kun et dybt åndedrag for at finde din stemme og sige, nok. Har du nogensinde oplevet noget lignende? Har du nogensinde kendt en, der forsvandt i sit eget liv, som accepterede mindre end de fortjente, som næsten mistede sig selv i forsøget på at elske en, der ikke kunne elske dem tilbage? Del din historie i kommentarerne nedenfor. Din stemme betyder noget. Din oplevelse betyder noget. Du betyder noget. Og hvis denne besked har nået dig præcis i det øjeblik, du havde brug for at høre den, hvis noget i min historie har vækket noget i din, så synes godt om denne video og abonner. Sammen kan vi minde hinanden om, at det aldrig er for sent at stoppe med at lade som om og begynde at leve. Solen er ved at gå ned uden for mit vindue nu og maler mit lille køkken i gyldent og orange lys. Om et par minutter sætter jeg noget musik på og laver mig aftensmad, noget jeg rent faktisk har lyst til at spise. Senere vil jeg arbejde på et maleri, jeg har været i gang med, og tilføje lag af farve til det, der startede som mørke, men langsomt er ved at blive noget smukt. I morgen vågner jeg i min egen seng, i mit eget hjem, i mit eget liv. Jeg vil tage min rigtige medicin og mærke mit hjerte slå stærkt og stabilt. Jeg vil lave min kaffe og se byen vågne, fuld af muligheder, jeg er modig nok til at udforske. I morgen vil jeg fortsætte med at være Margrethe, ikke Rasmus' kone, ikke kun Mikkels mor, men Margrethe. Kompleks, uperfekt, modstandsdygtig, fri. Og den kvinde er hvert eneste skridt af rejsen, der bragte mig hertil. Værd. Den kvinde, du kunne blive, er også hvert skridt af din rejse værd. Løb, hvis du er nødt til det. Kæmp, hvis du skal. Red dig selv, uanset hvad det koster. Du fortjener et liv, der føles som dit eget. Du fortjener en kærlighed, der ikke kræver, at du forsvinder. Du fortjener at være fri.